Jeg vil vise, hvordan jeg syr mit Ingeborg pandebånd sammen med maskesten. Jeg har lavet en lille prøve her med lidt færre masker, men det har ikke nogen betydning for, hvordan man gør. Og så har jeg taget mine masker fra mit Provisional Cast-on og lige sat på en pind her. Og der er flere ting, der er funky i det her. På den her pind, jeg er sluttet på, der sidder nogle af mine masker her som sådan nogle dobbeltmasker, fordi jeg strikker patentstrik. Og på de masker, jeg lige har samlet op for Provisional, der sidder hver anden maske omvendt på, fordi det gør de, når man står op med Provisional. Så den vil jeg lige starte med at vende, sådan så jeg både skal vende masker og sy samtidig. Så jeg vender dem bare lige over på en anden pind her. Den første sidder rigtigt. Den her sidder drejet, så den drejer jeg lige på plads. Den her sidder rigtigt. Den her sidder drejet. Den her sidder rigtigt. Og en drejet. Og en rigtig. Og en drejet. En rigtig. En drejet. Og en rigtig. Så sidder alle de her masker den rigtige vej, og jeg kan gå i gang med at sy. Jeg har garnet på den forreste pind her, som jeg har sat på en uldnål. Og nu starter jeg op lidt anderledes, end jeg normalt ville gøre, hvis jeg skulle sy maskesting. Og det gør jeg, fordi jeg godt vil have, at de her riller kommer til at sidde over for hinanden. Så jeg fjerner lige den her, den har jeg nemlig ikke hæftet endnu. Jeg tager min uldnål, og så starter jeg bagerst. Og den bagerste starter jeg med at gå igennem, som om den var ret. Og så lader jeg den side på. På den forreste pind strikker jeg hele tiden en ret, tager af, en vrang. Og på den bagerste pind tager jeg en vrang af og strikker en ret. Så jeg starter forrest her med at tage en ret af. Og så den her dobbeltmaske her, den behandler jeg bare som om det var en enkelt maske. Så den tager jeg igennem vrang. Begge led, ikke? På den bagerste pind tager jeg den første maske vrang af og går igennem næste maske, som om det var en ret. Tilbage på den forreste, ret af, altså begge masker der, og vrang igennem næste maske. Bagerste pind, vrang af, ret igennem næste maske. Og jeg strammer det bare sådan lige sammen. Det man tit kommer til, når man syr maskesting, det er at stramme det helt vildt, så det bliver sådan helt sammenpresset. Det skal bare ligge sådan pænt, ligesom hvis det var en strikket maske. Jeg er på forreste pind, ret af og vrang igennem dobbeltmasken her. Bagerste pind, vrang af og ret igennem næste maske. Forreste, ret af, vrang. Nu røg nålen lige af. Sådan der. Bagerste, vrang af og ret pli på. Forreste, ret af og vrang igennem den her dobbeltmaske, pli på. Bagerste, vrang af
og ret blæ på. Ret af og vrang blæ på. Vrang af, ret blæ på. Ret af, vrang blæ på. Nu får jeg snurret det hele sammen her. Sådan der. Vrang af, ret blæ på. Ret af, vrang blæ på. Vrang af, ret blæ på. Så er jeg ved at nå til de sidste masker her, og jeg gør bare det samme. Ret af, vrang blæ på. Håber I kan se noget. Og vrang af, ret blæ på. Så har jeg en maske tilbage på hver pind her, som jeg tager ret af og vrang af. Sådan der. Så ser det sådan her ud, når det bliver monteret. Man kan selvfølgelig godt se sammensygningen, fordi der er en række retmasker her. Men det ser meget, meget flottere ud, synes jeg, end hvis man syr det sammen efterfølgende i lukkede masker.